Om lidt går det op for Patrick Jane, hvor farligt deres job egentlig er i det nye afsnit af The Mentalist. Og så er der pyramider, mumier og elgamle forbandelser i sommerfilmen Mumien kl. 22, lige her på TV3. Programmet blev præsenteret af appen Postkortet fra Post Danmark. Rigtige postkort for din mobil. Dette program præsenteres i samarbejde med hotelsøgemaskinen Trivago. Hotel Trivago. Hej Rynke. Klassikeren er tilbage. Programmet præsenteres af blandet saft C fra Rynkeby. Let the chaos begin. I'm doing what I've got to do. It's your turn. TV3 Play. Underholdning, når du har lyst. You put down one mummy, Dad. Same mummy, twice. Let's go again. You guys are like mummy magnets. Sommerfilmen Mumien i aften kl. 22 på TV3. Brendan Fraser, Rachel Weisz og John Hannah kommer til at vække en ældgammel og hævngerrig mumie i sommerfilmen i dag. Mumien kommer om en time her på TV3, og du får 2'eren og 3'eren de næste par dage, som altid kl. 22. Men først er vi nu klar med det helt nye afsnit af The Mentalist.